Skal kunne se skærmen, kære venner. Væk fra skærmen, så det virker. Det gælder millioner, det her. Ja, 31.201.368 kroner til Medina og Søren. Det er godt gået. Ja. Og hvor er brødrene kommet lige frem? Er det over eller under det, I har samlet? Bare det meget. Bare det meget, ikke? Bare det meget. Ja, det er det handler om. Det er godt. Lad os se James og Adams tal. Hvor meget har de samlet ind i aften? 51.959 kroner lykkedes det brødrene Prise at samle ind. Altså fantastisk indsats af alle fire. Vi skal lige vi tager lidt øjeblik til at klappe. Ja, godt gået. Godt gået med alle sammen. Men altså, alle danskerne har jo altså doneret penge hele aften lige siden kl. 19, og det betyder jo så også, at der er en hel del penge, som vi kan lægge oven i hatten af de to beløb her. Og det samlede beløb for Danmarks indsamling 2012, der går til at støtte arbejdet med at hjælpe børn på flugt i Afrika, er 87.025.130 kroner. Ja, det slår lige præcis sidste år. Ja. Det står lige præcis sidste år. Det er godt. Ja. Tak til alle vores værtspar, James og Adam, Søren og Medina. Til alle jer i callcenteret, til alle jer, der har siddet i callcenteret i Aarhus. Til alle jer, der har ringet ind fra virksomheder og helt private og børn, der har tømt sparebøssen og det hele. Tak. Aftens helt store vinder er jo altså børnene i Afrika, så tusind tak. Men vi vil gerne lige igen nå at opfordre, fordi inden du går i seng nu her, og når du nu går ud på badeværelset og børster tænder, så kunne du jo tage din mobiltelefon